I dag er jo dagen, hvor vi holder vores store åben hus arrangement, hvor vi har en stor del af alle vores leverandører med, som har stillet op her på pladsen og er med til at gøre den her dag stor og fyldt med masse kundekontakt og salg. I dag kommer der jo alt fra den lille enkeltmandsselvstændige til den ansatte i entreprenørfirmaet til den store projektleder. Folk kommer langvejs fra. Jeg har hørt kunder, der har holdt lukket i firmaet i dag for at samle medarbejderne, for at komme ned og besøge os hernede. Vi plejer at have et sted mellem 800 og 900 besøgende igennem her, og det er vi jo sindssygt glade for, at vi kan trække så mange mennesker med. Men det er jo selvfølgelig også alle vores leverandører, der er med her og stå og trække stemningen op, der gør det. Vi er rigtig glade for, at vi kan trække så mange med her. Tusind tak for det store fremmøde her til alle jer kunder og alle vores leverandører. Jeg håber, vi ses igen om 2 år til åbent hus hos Abel Lausen.